Hej, Tommy fra Sjøtøs Køreskole. Jeg vil nu vise dig kontrolstoffet på en Mercedes EQA elbil. Når vi skal starte bilen, så er det, vi husker at træde på bremsen og trykke på startknappen. Når bilen skriver ready foran os her, så er bilen klar til at køre. Hvis I skal kontrollere vinduesviskeren på bilen, så foregår det herovre på blinkerarmen. I kan se, at pilen er på 0 i øjeblikket. Hvis jeg kører den opad, så begynder vinduesviskeren at køre. Det var robotten, jeg satte i gang der. Hvis jeg kører den en tand længere opad på den tynde streg, så kører vinduesviskeren hele tiden i roligt tempo. Og kører jeg den helt op, så kører vinduesviskeren meget hurtigt. Jeg drejer den ned på 0 igen. Hvis I skal kontrollere sprinklervæske på forruden, så trykker I hårdt på spidsen. Jeg kan lige prøve at trykke blødt på spidsen, så kører vinduesviskeren en gang. Trykker jeg hårdt på vinduesviskeren, så kommer sprinklervæske i gang. Sprinklervæske påfylder vi ud i motorrummet. Der skal være nok til en køretur. Hvis I skal vise lyset på bilen uden for bilen, så skal I først tænde lyset ind i bilen. Så herover står lyset altid på auto, men den drejer vi lige over på nærlys, så vi kan kontrollere forskellige lys uden for bilen. Jeg har tændt lyset inde i bilen, nærlyset. Når jeg tænder nærlyset, så er der også 2 røde baglygter, der er tændt ude i siden. Hvis I skal kontrollere bremselyset, så skal I bede den prøvesagkyndige om at sætte sig ind i bilen og træde på bremsen. Når han træder på bremsen, så kan I se, at der er 3 bremselygter, der lyser væsentligt kraftigere end de 2 baglygter. Så det er en af de ting, jeg også skal blive bedt om at kontrollere. I kan også blive bedt om at kontrollere nummerpladelyset. Nummerpladelyset sidder op under nummerpladen, deroppe. 2 pærer, der lyser hvidt og oplyser nummerpladen, så den kan ses 20 meter væk. Nærlyset skal falde 1 cm hver meter, det lyser fremad. Det kan man kontrollere på følgende måde. Jeg har tændt nærlyset. Jeg sætter en finger på mit ben, der hvor lyskejlen går. Det går 1 meter bagud. Og det er lidt svært at se, men jeg kan se, at lyset er faldet 1 cm på mit ben. Bilen skal have mindst 1,6 mm mønster på dækkene. Det kan man kontrollere inde i hovedrillen herinde. Der sidder en slidindikator. Hovedmønstret skal være højere end slidindikatoren. Det er det lige akkurat på mine gamle vinterdæk. Der sidder også en rotationspil på nogle dæk. Den sidder her, rotation, og pilen peger fremad, når bilen kører fremad. Hvis jeg tog det her venstre dæk og satte over på højre side, så vil pilen pege bagud, og så vil dækket være monteret forkert. Alle fælge skal være hele og ubeskadiget. Der må gerne være ridser, men der må ikke være revner. Dæktryk skal følge fabrikantens anvisning. På min bil, der kan man aflæse dæktrykket inde i klappen til opladning. Der står der, hvor meget dæktryk der skal være under forskellige belastninger. Hvis I skal kontrollere bilens blinklys, dem er der 6 af, der lyser gult, så kontrollerer det ved at aktivere havariblink ind i bilen. Sådan. Og så går I ellers en tur rundt om bilen og kontrollerer, at der er 6 blinklys, der lyser gult. 2 foran, 2 i sidespejlene og 2 bagpå. Og der sidder min kone, som der er prøvesagkyndig her, og 2 blinklys bagpå. Så har vi kontrolleret dem. Selve fodbremsen, der er der 3 ting, man skal kontrollere. Fodbremsen skal sidde fast. Jeg kan sparke lidt til den til siden. Den sidder fint fast monteret. Så må den ikke kunne trædes i bunden, når jeg træder på den. Og den må ikke synke, hvis jeg bliver ved med at træde på den. Det har jeg lige kontrolleret ved at træde på bremsen og blive ved med at træde på bremsen. Hvis du skal kontrollere noget ude i motorrummet, så skal du først åbne motorrummet ind i bilen. Det gør du ved det røde håndtag, der sidder herude i siden. Det trækker du i, indtil det klikker ude foran. Midt på bilen, nede under kølerhjelmen, der sidder der et gult håndtag.
lidt nede, kan jeg se, det sidder. Så det skubber du til venstre og løfter op i det sort, så er motorhjelmen åbnet. Her har vi en beholder, hvor vi hælder sprinklervæske på. Vi kan ikke kontrollere det udefra, det kan vi kun kontrollere inde i bilen ved at afprøve det. De røde heroppe, det er kølervæske. Kølervæske skal ligge mellem minimum og maksimum. Her kan vi se maksimumstregen, og vi kan se, at kølervæsken er tæt på maksimum. Heroppe har vi bremsevæske i den gule beholder med de gule væske. Hernede står der minimum med gennemsigtige bogstaver. Meget smart, de har lavet det på den måde. Heroppe står der maksimum op på halsen. Jeg kan se, at det gule bremsevæske ligger helt oppe ved maksimum, så det er godkendt.